Vi står i din lejlighed her. Kan du ikke prøve at fortælle seerne, hvad er det, der sker her? Jamen, der sker det, at jeg fik et nyt pokerbord her for 3 måneder siden eller sådan noget. Og så besluttede jeg mig for, at det skulle indvies på en fin måde, og det blev simpelthen ved at invitere en masse donkerbrugere og en masse af mine venner og veninder til at komme forbi og holde en lille pokerturnering, og så ellers bare få lidt at drikke og lidt at spise. Og det virker super hyggeligt, og det virker som om folk har det sjovt og hyggeligt også. Nu holdt du jo et arrangement i går, et Bet365 arrangement, hvor der var 2 glade vindere, og det blev jo senere, end man lige umiddelbart havde troet, det skulle være. Ja, men altså, jeg besluttede mig for min professionelle stolthed. Jeg kunne ikke have det siddende på mig, at vi var i 0 for aftenen, så jeg blev ved med at kæmpe, og vi grindede, og det var super sjovt, og det var også hyggelige mennesker. Hvis det havde været mennesker, jeg ikke brød mig om, så havde jeg måske bare sagt kl. 11 så ud, men jeg hyggede mig godt sammen med dem, og så blev det, jeg spillede det længere. Det var rigtig fint, men jeg havde lidt tøvmænd i morges også, og var sådan lidt smadret, da jeg stod op, men det var okay. Kan du kort fortælle, hvad er det, der sker her? Der er lavet nogle turneringer i aften for nogle roer af donker og nogle inviterede proer, og hvordan fungerer det? Det er nogle sit and goes, som jeg kan forstå det. Vi er i alt 12 spillere. Hele temaet er noget, der hedder high stakes poker. Det er noget, der blev opfundet inde på Donker af en donkerbruger, som så, fordi han opfandt konceptet, er blevet inviteret til at spille med. Så skal alle sammen klæde sig ud som en eller anden pro, der har den her high stakes poker. Jeg har så valgt at være Phil Helmuth, som I kan se på nydelig kasket. Hette tror jeg har også et rigtig kæmpe Mowgli-solbriller, som jeg spiller i. Og så prøver jeg at svinge folk til på bordet godt og lidt, som Phil Helmuth nu vil gøre det. Og ellers så spiller man 2 sit and go, 6 mand i hver. De 3 bedste tager deres tips med videre til finalebordet, som vi forventer skal spilles her omkring kl. 23. Jeg håber, at jeg ikke har fået for meget indenbords til, at jeg stadig kan se lige, og så bliver det bare det. Her til sidst, hvad kan man vinde? Hvad vinder man? For alle spillere, der er udlovet en bounty. For eksempel, når man slår Doyle Brunson ud, så vinder man en cowboy hat og et kopi af Super Sister 2. Nu var det mig selv, der slog Doyle Brunson ud, så jeg har fået en signeret Doyle Brunson-bog. Derudover der er en bounty på alle spillerne, og ydermere så har Bet365, som sponsorerer arrangementet, været så gavmild at smide et buy-in til Malmø Open, shorthandlet 3.000 kroner buy-in med brugpenge og så videre og turen derovre. Så der er det meste en aften for lige en skyld, men der er også lidt sjovt at spille om. Tak skal du have.